det må jeg sige, hvad? Skal vi blive ved? Ja, så kan vi stille. Nå, hvad? Hej, Elliot. Ja. Skal vi kigge op på farfar? Kuk. Hej. Nå, ja. Og hive med det. Hej. Ja, og hive med det. Du er faktisk så. Ja. Nå. Ja. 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 Nej, det skal du da. Hjemme. Ja. Hov, hov, hov.